Så er vi færdige med dagens træning, og det var front squat og Romanian deadlift og leg extensions og leg curl. Og det var mega hårdt, og det var mega tidligt. Og nu er vi mega klar til event til... Hvad skal vi? Vi skal køre racerbil. Vi skal køre racerbil. Eller go-kart. Og så skal vi spise og hygge. Og det er det vigtigste. Vi er på vej til Aarhus. Vi skal ud og køre i Race Hall. Der er Le Mans. Ja. Nikolaj Møller Madsen har stablet et Le Mans show på banen. Prøv lige at filme mig lidt, fordi jeg er rigtig, rigtig bange på at se, at jeg er den der med de mindste overarme her på bagsiden. Jeg siger det bare. Vi sidder meget tæt pakket. Verdens største polo. Verdens største polo. Verdens flotteste mennesker. Så er vi klar. Så er vi fandme klar. Vi vinder! Jeg er lidt røver, når jeg kører. Smadrer mig det. Sådan. Vi er nu færdige med at køre. Ja. Og vi det gik egentlig pissegodt. Daniel Risgaard, han lavede en rigtig god tid. Det var bare ligesom om at hans fravær på banen gjorde, at vi selvfølgelig ikke vandt, men han gjorde det godt. Men hvordan har du det med dårligste tid? Det var dårligste tid, det er helt sikkert. Jeg var faktisk den bedste. Så går vi videre. Helt godt, nu skal vi til at spise. Og det er de tiderne. Faktisk, vi er faktisk de dårligste.